Mandag morgen, måske energien tung. Det var den for mig, da jeg vågnede. Jeg tænkte, Mette, du har for meget i kalenderen, og du har haft for meget i kalenderen de sidste dage, og det skal du tage dig af. Så det gør jeg. Men det gør jeg på en helt særlig måde. Og det er faktisk sådan, for det første, så skal jeg opdage, at der er for meget. Altså den der nedadgående energi, jeg mærker, det er jo ikke bare tilfældigt. Det er jo fordi, der er proppet lidt for meget ind i min kalender. Så det der med for det første at registrere, nu går det lige lidt for stærkt. Og derefter så tager mig af det ved at sige, hvor er det, min energi går hen? Hvad er det for en følelse, jeg har? Og hvad fortæller følelsen mig? Og så får det skiftet. Og jeg kan gøre mange ting. Jeg kan tænke andre tanker, men det kan godt være en lille bitte smule sådan lidt, som til at lege med den kognitive teori og op i teorien sådan fra mandag morgen. Man kan også gøre noget andet. Man kan bevæge sin energi. Altså, og hvordan bevæger man sin energi? Det gør du ved at bevæge din krop. Så hvis du sidder i en tung energi lige nu, så rejs dig op, gå rundt om skrivebordet, gå ud i køkkenet og hent en kop kaffe, sving med armene, gå ud i den friske luft, sid udenfor på trappen, på terrassen i 5 minutter, og lad solen, der er dejligt vejr i dag, lad solen ramme dine kinder. Hvis du kan, gå en tur på 10 minutter, et kvarter. Det behøver ikke at være en kæmpe lang tur på en time, hvor du går 5 kilometer. Altså, bevæg din energi. Jeg har lige været i gang med at bevæge min energi, og der er derfor boostet lidt forsinket, fordi jeg lige skal ud af den der tunge energi. Og det har flyttet min energi. Jeg skal stadigvæk rydde op i min kalender og kigge på, hvad det er, jeg vil, og få stykket en rigtig god uge sammen med alt det, jeg skal, og alt det, jeg glæder mig til at skal. Fordi det er jo det fede for de fleste af os, det er jo, at jamen, det, vi har i vores kalender, det er jo ikke noget, der er nogen, der har proppet ned halsen på os. Det er noget, du selv har puttet ind. Det er noget, du selv har sagt go for. Det er noget, du selv har tænkt, jamen, det er en god idé, jeg skal det onsdag aften eller torsdag formiddag. Det er jo noget, du selv på en eller anden måde har været med til. Så det der med at finde den gode energi på det, og finde ud af, hvad der skal være der, og få ryddet op i det, der ikke skal være der. Det er en vigtig øvelse, men start med din energi, i stedet for bare at mosle ind i sådan en knokle-energi, hvor du bare skal rydde op, og bare få det styret, og bare få komme ind og være glad. Nej! Få flyttet energien rigtigt, så det bliver ægte, så det ikke bare bliver sådan noget, jeg skal bare... Du skal ikke bare, du skal have det godt. Det skal være dejligt, det skal være blødt, det skal være hyggeligt, og så mest og vigtigst af alt, det skal være ægte. Start med at bevæge din energi, så du kan mærke dig selv og komme opad via det, og så få ryddet op i det, du skal have ryddet op i. Jeg er i fuld gang med at rydde op i mit. Rigtig dejlig mandag til dig. Husk, du skal skabe den for dig, jeg skal skabe den for mig. Det er op til dig, det er op til mig. Ha' det godt så længe. Hej.